alle sammen og velkommen til den her video. Nu er det ved at være et godt stykke tid siden I sidst har hørt fra mig. Så nu tænker jeg egentlig også, at det var lidt på tide, at jeg lige fik stukket en video sammen. Der er nemlig sket noget, og der er sket det, at jeg kommer til at købe en hest. Og ham tænker jeg, at vi lige skulle lære lidt at kende i dag, så I lige ved, hvad der kommer til at ske sådan i fremadrettet. Hvem det er, det kommer til at omhandle her på YouTube. Ja, og vi lige er der i bakke. Ja, han er jo egentlig ikke så meget ny for mig længere. Det er næsten et år siden, jeg købte ham. Jeg har bare ikke præsenteret ham for jer endnu. Men det tænker jeg, vi skal i dag. Og det her, det er simpelthen Ferrier de Lacquette, som han så fint hedder. Og han kommer fra Frankrig, derfor har han det her fine navn. Og Ferrier, han er 9 år gammel. Han er blevet 9 år. Og han er en broget, og han svarer sådan lidt til en dansk varmblod fra Frankrig, eller noget i den stil i hvert fald. Ja. Ferrier var egentlig ikke meningen, at jeg skulle have købt. Men jeg var den eneste, der faktisk skulle ride ham, for at sige det mildt. Jeg havde en veninde, der havde brug for hjælp til nogle heste, som hun spurgte, om jeg ville prøve at hjælpe med ham her, fordi han var en lidt speciel herre. Han var meget, da de fik ham hjem og sådan noget, der var han meget usikker på mennesker og vidste ikke helt, om vi kom med noget godt, eller om vi var onde mennesker. Så jeg var sådan set den eneste, der sådan turde at arbejde med ham. Jeg var egentlig sådan kommet lidt, dengang han var sådan klar til det ridemæssige. Han kunne slet ikke longeres eller noget, da han kommer. Men det fik de ham lært, og så skulle jeg overtage det ridemæssige på ham. Og jeg var egentlig bare allerede fra dag 1 af, der var jeg mega solgt. Han var bare en mega guttermand. Han er sådan en enmandshest. Ja. Men så har jeg jo egentlig bare startet ham stille og roligt op i hans tilredning og så videre. Hvis vi sådan skal gå i lidt dybere detaljer omkring ham, så kan jeg fortælle lidt om hans forhistorie, den smule jeg ligesom ved. Umiddelbart så har han fra Frankrig, og så hertil så har han så været ved en hestehandler, der nok ikke har ville ham det godt. Fordi at han var meget, da han ligesom kommer hertil, der kunne man ikke spænde sadlen, og man kunne ikke rigtig sætte sig op i stigbøjlerne og sådan noget. Og vi havde egentlig fået at vide, at han skulle have været reddet på. Men det tror jeg, vi ret hurtigt konstaterede, at det havde han ikke. Men ja, med tålmodighed og tid, så kom han egentlig så hurtigt over det, da han fandt ud af, at jeg ikke var farlig. Ja. Og ja, hvad er der ellers at fortælle om ham? Han er jo en broget lille fyr, som jeg egentlig... Ja, jeg skulle jo ikke have haft hest, da jeg køber ham her, men det var sådan lidt meant to be, fordi at han havde nogle adfærdsproblemer, som vi ville få svært ved at finde en rytter, der måske ville, havde tid til at få ham til at være okay igen. Vi har døjet lidt med noget gjordkrampe og noget ved ham. Det er så heldigvis gået over, efter jeg har haft massører og noget på ham. Og så har vi så også fået konstateret sommereksem, hvilket nok har været nogle af de årsager til, at han heller ikke har haft det ret nemt med at skulle have rytter på, fordi det simpelthen har gjort ondt på ham. Fordi når det har gjort ondt på ham, så har han lavet de vildeste bukkespring, hvor han mener det. Og typisk er det så kun fordi, at det gør ondt, at han har tabt mig. Fordi han kommer sådan meget undskyldende hen til en, når han har tabt mig. Ja. Men altså alt i alt er han en mega god fyr. Lidt babyhesteagtig. Nu hvor han er kommet så sent i gang, så er der mange nye ting, han lige skal lære. Men nu har jeg købt ham i januar.
31. januar her i år. Og indtil nu, der har vi både været ude i ridehal med ham, og vi har været ude og starte et lille e-stævne sammen. Og vi er også begyndt at få en lille smule undervisning i dressur. Så men min plan, jeg ville jo egentlig gerne, når jeg fik min egen hest igen, så ville jeg egentlig have fat i en rutineret springhest. Men ham her, det var bare meant to be. Og om han bliver spring- eller dressurhest, det må tiden jo vise. Vi har jo prøvet at springe et par gange. Han er ikke super god til det, men vi må se, om det kommer dertil, eller hvad det gør. Ja. Så længe at jeg bare har fået mig en rigtig god makker i ham, og det har jeg heldigvis. Ja. Men ja, det var vist bare lige sådan en lille hurtig introduktionsvideo om ham. Og jeg tænker, der vil komme nogle flere videoer omkring ham. Jeg tænker i hvert fald, videoen til vores dressurstævne ville komme op her en af dagene, så I kan se, hvordan det gik. Ja. Så jeg tænker egentlig bare, at det var alt for den her video. Og hvis I godt kunne tænke jer at se lidt mere til ham, så må I jo rigtig gerne skrive en kommentar med, hvad I ligesom kunne tænke jer at se. Og så må I også rigtig gerne smide den et like. Og ellers så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej!